Hej og velkommen til update til den sidste video. Jeg har været taget en Nicoline appelsinsodavand. Prøv dem, de er gode. Jeg har en latterlig meget sodavand, når man tænker over det. Prøv at skulle herinde. Ja. Hvor en gang skulle jeg sige. Nej. The girls are ready to see you. Oh, what? Ready to go back? The girls are ready to see you. Little heart. See, right here it says that 5 women were at the clinic that day. And right there it says Nancy Turner, 3:30 p.m. That's Heidi's mom! So Heidi Turner was the toothpaste dip! The evidence is irrefutable. Thanks, new kid, we now know it was Heidi Turner all along who was spreading the rumors. Freakin' whore! Toothpaste butt rag! Fuck Heidi Turner and her fucking toothpaste ass! But Heidi's really sorry, so we're deciding to forgive her. I love you guys so much. We love you too, Heidi! Yay! Yay, Heidi! You deserve it as well, new kid. So you have our services. Tell the boys we will play their game. Sparkle! Sunshine! Jeg er i gang med at rive mig. Det er 2 stykker, så jeg har nemmere ved at spise af dem. Sådan der. Jeg prøver sådan en grød smag. Og I smager kunst. Jeg kender I. Ja. Åh, det smager kunstigt. Kender I ikke det der, når man smager noget? Ja. I learned that betrayal can actually make your friendship stronger, and it's all thanks to you. You're totally hot. You're totally hot. We should be friends so you can like my posts. As an honorary girl, you've been granted full access to our adorable supplies. Wanna do a little shopping? Jump. Ah, der. Det værste ved, det er bare fucking godt armor, det der. Selvfølgelig en kagerulle. Hvorfor ikke bare? Jeg skal have nogle flere Lars Jelen Kåsen. Jeg er ingen, som vil vente, eller hvad man gør. Lige meget. Nu er jeg fuldt hjælp. Og jeg er level 15. Nå, lige meget. Jeg er bedst, der var sådan. I bet you're thinking about something totally deep right now. Lad os lige se, hvad der er bedst, så. Having a slumber party. Oops. Thank you so much for clearing my name. Now when girls call me a whore, it's more in a joking way. You're totally hot. Nu sidder bare deroppe, som jeg kan røre hende. Hun er different juice bag. Aha. Wait. Nå, det er der, det gemmer. Hvor er det der egentlig et stort badeværelse? Altså, jeg skifter ikke mit våben mod min armor til gengæld. Valkyrien. Ej, det har jeg købt det bedre. Mhm. Så HP. Ej, jeg ved ikke, skulle også modify det jo. Um.
Oh, why not? Anyway, jeg tænker mig at bruge nogle af de gamle, så. Jo, tak. Why not? So then, close. I wanna close your eyes and get it up. Og jeg glemte lige noget andet, da jeg var derinde. Abilities. Fuck, jeg begynder at mokke den der. Perks, der er også en. Yes, magic. Nagasaki. nu har jeg alle mine spells. Nå, jo, lad os se. Mand. Jeg skal ned der, men har jeg ikke nogen andre kvistes. Ved hvad, jeg tager den der. Og jeg sætter lige tiden i gang. Det her, det bliver så en af de lidt længere. Jeg sætter den bare i gang for 40 af. Why not? Der er vi et længere tid. Jeg hygger mig sgu med at lave de her episoder her. Og jeg alligevel ikke, jeg har aldrig troet, jeg skulle alligevel komme op på så mange, som jeg nu er. Okay. Som jeg nu er igen. Jeg gerne vide, men fuck, jeg får det her dig af et væk. Totally death. Det er sådan lort, det her. Ah, okay. Jeg er ikke lige glad med at blokere, faktisk. Jeg har vundet anyway. Ja, det er derfor jeg bare. Fuck det, jeg skal nå til den. Jeg skal lige have fat på en tanne. Why hasn't the PTA done something about these zombies? What the fuck? Hun er jo syg på den. Nå, lige meget. Det er bare generelt det der med kvinder, de er syge på den. den var slem. Nope, not now, not news. Not any new things. Nix. Der er faktisk ikke kommet noget nyt. Ja. Indenfor. Er det Manbear Pig, det der? I am Manbear Pig, and only the brave Al Gore can stop me. Er det mig, der ligner det der bare rigtig meget af Gore? Ouch! Hvad lavede jeg? What the fuck is I doing? Jeg kan gå og bruge speed og strength og sådan. Det tror jeg faktisk, jeg bliver meget glad for. Ah, okay. Jeg tager strength, så får jeg speed og butter, så så... Jeg tager SD videre. Ah. Wow. Ha. I gotta catch him all. By the hammer of Venus. Ouch. I was seeing if it worked.
Whoa. Speed over strings. You finally beat me! I hope I level up! Oh my god. Main bear pig, claw. Hey, young. Wait, what? Which area are the pants for the pants gnomes? Den der vil jeg gerne have fundet ud af, men det kommer til at have tid. Teammates unlocked all the fast travel flags in South Park. Jeg mangler et. Home, get the right, find all homeless this in South Park again. Dem her skal jeg i gang med også. Ellers så kan det jo også være lige meget egentlig, på en måde. There's a rumor the girls have a secret base, but I've never seen it. Det har jeg. Jeg vil gerne lige vide, hvad der er heroppe. Jeg skal bare måske prøve at gå lidt mere rundt i South Park. What? Nå. Jeg synes, jeg går herind. Kan jeg gå herind? What? Der har jeg aldrig været inde. Ved du hvad, vi går bare lidt rundt i South Park, så. Ips. Sådan der. Det er lidt worse. Det er jo sygt i hovedet, hvad jeg finder af dårligt armor. Han er rundt i sådan noget godt noget. Ja, yeah, det sagde jeg. For en nøgle. Jeg skal lige prøve noget først. Forkert knap. Fucking speed. Sådan der. Sådan der. Wicked Wolf. Åh, oh, nice armor. Kan jeg tage noget herinde? Øv, ej, øv, kan jeg ikke få noget, øv. Gel key, nice. I need to find Jill. Nej. Jeg skal ned ud af mig røv. Piggy Moomy. Ho, ho, ho. Well, looks like you caught Santa checking the police database to see who's been naughty. You wouldn't tell on Santa, would you?
What the fuck? Okay, den havde jeg så ikke troet. Wow, what? Hvorfor kan jeg ikke komme ned her? Jeg er stuck lige nu. Sådan der. I need to find the jail. This is where Jimmy gave me that noogie one time. Men jail, it is all like... All they did was ask the guard about gorditas and he put me in a chokehold. Jeez! Det vil jeg gerne vide. Look, I got Nazi zombies to deal with. Most of my men are dead and the mayor's breathing down my neck. Whatever you want, it'll have to wait. Hey, wait, you look pretty tough. How would you like to see what it's like to be a real police officer, huh? Kill some bad guys? Okay, kid. All you gotta do is kill a bunch of Nazi zombies and bring me the rings off their fat German sausage fingers. You get enough rings, I'll see about getting you an honorary job on the force. Den der opgave tror jeg faktisk meget godt, jeg kan lide. Det tror jeg sgu lige, vi tager. I saw two rats running around last time I was at Skater's Bar. Yeah. I'll probably still eat there. Ikke jød for helvede. What? Stryk F. I swear Rumper Stomper had a couple more years on his sentence. But you do have the key. Thanks. Now finally I can go see a Disneyland that hasn't been snuck into prison in some kid's asshole. Sådan der. Okay. Nå, lad os se, jød. Home. Her var den. Ah, bare 5. Det burde være nemt nok. Bortset fra, hvis de så også sat nu. Der var en. Hamburgers. Åh, hamburgers. Hot ones. Hot ones. Åh, hamburgers. Stolter af givenheden. Han skader sig fucking lidt med den hammer. Falsch. Sådan en kat skader mig. Gebeugte Deutschland. Sådan der, 50 styks. På en kitty. Wow. Jeg kan ikke, de er slet OP. Men jeg er mere. En ring. Okay, det var det, jeg kunne finde dem godt så. Så lad os bare gå rundt i byen og kigge lidt efter de der forskellige ting. Ja, de blev sat ned. Det er okay. Jeg har nok også været lidt for nemt så at klare den opgave. Tror jeg nogen herovre? Ja, der var en til. Fuck, du har mig. 100.000 den sammen fyr. Altså, jeg one shot on anyway. Så. Du giver en ring, og så dræber jeg dig igen. Ups, det var 2 ringe. No. What if you're
Meine Führer. Ej, sådan noget der. Det er sgu ikke godt at drikke. Cola er ikke godt at drikke, når... Ja, sodavand er ikke godt at drikke, når man skal op til video. Ja. Jeg ved ikke, jeg kan meget godt lide at lave alle de der quizzes, der er sådan lidt... Der er typisk, når jeg sådan klanger og ser nogle af alle de der, der spiller South Park. Så er de aldrig... Så er de faktisk bare gået efter historien, aldrig sådan... Gået sådan spillet for sjov sådan lidt. Bare spillet. Nå. Kan du ikke snakke med mig? You're the new kid I've been hearing about. Ja, ja. Jeg tror, der er nogen hernede. Nej! What? Han er den hund. Hjemløse, jeg ikke vil gøre noget. Okay. The fuck? Er de bare svære at finde, eller hvad? Plejer to der. Hvorfor kunne de ikke være der? Jeg er faktisk ret ligeglad, fordi så kan jeg løbe helt mappet. Så løber jeg mappet rundt, og så kan jeg også kigge efter alle de der små børn samtidig. Det er fedt. Så ved jeg nemlig kun mangler 3 af dem. Jeg ved godt, jeg alligevel ikke skal lidt vej, men... Wow. Hvad smager dem der? Så... Bare de her nazi-zombier, jeg gerne lige vil finde. Kæft, men jeg er egentlig koncentreret om at finde dem. Altså, ja, der skulle være nogen her, men de er der sikkert heller ikke. Jo, de var der faktisk. Og alle posen fra de andre gange, jeg dræbte dem. Oh my god, der er et. Au. Okay. Hvis jeg skal være på den måde. We should hang out. Wait. What? Der var den. Mange ring har jeg endnu. Det var den der. Jeg har 3 ring. Jeg mangler 2. Først klarer den meget fint, egentlig. Jeg skal lige se, om der er nogen herinde, så. Jeg tror, jeg bare det udenfor, men lige meget egentlig. I'm beginning to think there is something wrong with you, douchebag. Hvorfor tror du det, Butters? Hvorfor tror du det? Der var også en deroppe. Jeg skal bare se, om man kan huske nogle af de der steder, hvor man plejede at se dem henne. Så... Det var nemlig godt. Samt da jeg angreb først, så er det her mange af mig, der skal angribe først her. What are we waiting for? Legendary Lee just wait life. Oh yeah. And By the hammer of Butters. By the hammer of Butters. That was the most perfect throw I've ever seen. Jeg elsker virkelig en stemme. Fuck! Jeg vil lige til at tjekke den. Kitty cat down. Ej, jeg håber, jeg får en god en nu.
Håber jeg, at han ikke dræber min sten. Hvor er sit bad, hvor det er? Nej, der er bare en, der ikke. Den vil. Sådan der. Close. I wanna close your eyes. Nope. Hvad er her? Hvad? Der. Der var den. Jeg vil lige være tro. Jeg mangler kun en. Toms, et eller andet her. Nu vil jeg gerne lige se, hvad det er. Nå, det var det. Der vil jeg bare gerne ud fra. If you ever want some work done on your nose, see Dr. Tom. He's the best. He's the man. Jeg kan bare heller ikke se, hvor den der anden timme af skulle være. Det er sådan lidt, ja. Fakt. Der er ikke engang nogen næse, som bliver deroppe mere. Kæft, man, jeg er egentlig med på rundt til. Hvor er jeg ude herhen? Og så er de her. Von jedem tak. Okay. Jeg er ikke helt normal. I wanna close your eyes. Oh, no, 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 no. Under. Feel my righteous fury. Ah, you want to kill? I rubber your glue. Det skal sådan lige super sådan den her. Det er sådan noget dævligt. Fuck det, så kan jeg tage den over den her. By the hammer of that was the most perfect throw I've ever seen. Rip back! Oh my god. That's so insane. It's complete. Og endda lige ved siden af politistationen. Is it true you made an alliance with the goth kids? Yeah. Men jeg gør det med alle. That's a nice collection of Nazi rings you got there. Well done, junior detective. Sådan. Det eneste, jeg bare gerne vil have fundet de sidste børn. Det kan godt være, at det giver noget, men jeg vil faktisk stadig gerne lige meget. Tilbage til main missionen. Jeg er ligeglad for at slippe med de andre missioner. De er sådan lidt kedelige. Okay, der er den der. Find underbukser. Wow. Men jeg bare ingen. Man får heller ikke sådan helt noget for det, tror jeg. Så den fik penge for den anden, men den er find mange af tre. Jo. Wow. Og den her unlock, ja okay, og så find alle dem der. Det er sådan noget, jeg kan gøre, når jeg er færdig med main missionen. Hvad laver jeg? Hvorfor løber jeg væk fra den der TMA? Jeg skal jo bruge den for helvede, mand. Jeg skulle her nu. I got the alliance. Commander Douchebag, you were supposed to recruit the girls. What's the delay? Everyone listen up. The girls have agreed to fight by our side. The pirates and the Federation factions are standing by to fight as well, my lord. Then the time for talk is over. Let us all make haste to Clarton! Nå, nu er vi nået hertil. Ah, stadig en del vej.
Hvorfor kan man se mit hoved her? Nej, jeg kan ikke bevæge mig. Jeg elsker den der måde, det laver på. Today we are not elves and humans. Today we fight as one. What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come. YouTube. Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery. Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons. Not. Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously. So my Star Trek toy. I need ham there for Star Trek there. Hvad skal jeg lige for lyden? Den ryger ind imellem. Let's get it! Ow! I'm hit! They tore my costume! I worked really hard on it! Is there anything you can do? You're gonna get what's coming to you! Our lord and master calls for your head! Jeg bliver nødt til at prøve at sende det i Nagasaki. Charge! Nagasaki! You take the tower from the inside! Me and the pirates are gonna scale it from the outside! Last chance. Drop your weapons and walk away. Sunder. Clyde will reward us greatly for your death. You're straight to it, Jin. Fuck it, speed. Jeg er lige glad, jeg kommer til at bruge fucking meget speed her. De skal bare dø. De sætter sig mod mig. Ingen sætter sig mod mig. Uden at slippe snakket for det. Forgive me, master. Another victory for the day. Forgive me, master. After the darkness. Let's get inside. Oh. Whoa. Take on. Wow. Det der var rimelig tæt på, det der gik galt. Burn, baby, burn. This is gonna be awesome. Don't fucking lose. We're gonna eat your fucking soul. Bombs away! You're no match for our dark power. En dartpin. Hvor god er den? Ikke lige så god. This is gonna be awesome. Incoming! Burn, baby, burn. Done there. This is gonna be fight, bitches. Yeah, Doc. Can't I just go right back home after the fight so I don't get grounded? Whoa. No, buff. It did it go. Jeg håber faktisk lidt på den der lyn, fordi den er bedst til at smadre skjoldet. Ja, den stopper nu.
Der er ikke noget at gøre. Du er bare står nu. Sorry about this. Beast. Nice. No way, dude. Sådan der. Kan jeg ham begge to? Oh. Det går jeg bare. By the hammer of fetish. Shadow Knight. Oh. Well, I'm sorry. Så tæt på, for helvede også. Loser. Okay. Wow. Jeg er glad for, at jeg fik blivet det. The Dark Master protects me. Nej. Den her beskytter mig. Lad os tjave dig. Ja, Cartoon Network kører i baggrunden. Jeg skal lige sige bagdelen. Den kører i baggrunden, mener jeg. That's better. Speed, ja tak. Og det er den slags, jeg mener. Forgive me, master. Forgive me, master. I kill you. Dark Templar, man. Oh. Oh man. The fuck? Get that twerk. Under. Lad os lige se hvad der er der nu. Ow, fuck me, that hurt. Ow. Sådan der. You fellas don't get angry, but I have to smite you. Anyway, jeg dræb. Jeg er så OP snart, at det næsten ikke betaler deres penge. That was the most perfect throw I've ever seen. Ah! Nej, lige godt. Oh boy, oh boy. Kambo. I love Kambo. Specielt i Hearthstone, så kom det virkelig god. Ow! Fuck me, that hurts! Ow! Jo. Jo. Your word is the command, my lord. Fucking rats, wow! Nej, det er ikke J. For helvede, hvorfor trykker jeg J? Yes, sir! There you go, Al. Fuck yeah! Sådan der, så går vi ind igen. Og der gang går vi op. Nå, det skal nok blive sjovt at komme mod dem. We are the Dark Lord's mighty cycle. The fuck? Overvej lige en gang der igen. Det er vinduerne. For you, that is. So there. Whoa, 30. Whoa. Ah, der, 160. 161 eller noget.
Wow, OP, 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 OP. Og jeg faktisk skal bruge ability på den der. Så bliver jeg stunned. Nok. Stunned. Anyway. Så er ikke det. By the hammer of Zeus. Der. I just... We'll see if it works. Okay, lad os tage dem nu. 17.000! Yeah. Man skader sygt meget på folk, der er stunnet. Så det var ikke, fordi jeg går var... hvis han ikke var i der. Hvis han... så gider jeg faktisk ikke at prøve det. Sådan der. Det skal bare gøres. Jeg vil gerne lige se, hvad der sker. Nej. Okay, hvis jeg ikke tager speed, så er jeg færdig. Jeg er nødt til at tage ham der skærer herud. Jeg kan bare tage ham ud en gang. Sådan der. Give my strings up. Sådan der. Okay, det er en ability her. Den ability rammer de to fine. Sådan der. Og så tager jeg selv lidt... den overvejer lige engang musikken. Okay, lad os se. Hvad for nogen er tilbage? Den er tilbage. Den er tilbage. Spørgsmålet bare lige. Jeg skulle tage den kæde der. Ham der kan jeg godt lute. What? I don't see it. Sound up, Sergeant. How in the fuck I do that? Meow.
Oh my god. Hvordan kommer jeg? Ja. Det lyder mærkeligt. Nå, der stopper tiden. Jeg vil så finde ud af til næste gang, hvordan jeg kommer herop. For det pisser mig af. Kan jeg ikke lige se det? Wait a second. Hvad har jeg lært? We've got your back, pirates. Help the commander. Sådan der. Nå, men tak fordi I så med. Vi ses næste afsnit. See you.